ingen tegn på nogen smørmur. Det siger jeg. Jorden er en kæmpe pandekage. Okay, hvis jorden er en pandekage, hvad så med flyene? De flyver rundt om jorden hele tiden. De flyver og flyver bare i en stor cirkel over pandekagen. Wow. Betyder det, at vi sejler i en stor cirkel lige nu? Sikkert aner det ikke. Men hvad jeg ved er, de her pandekager er for lækre. Spis op! Jeg elsker pandekager. Også mig. Åh ja, det er fordi alle elsker pandekager. Hey, det er min pandekage. Ikke flere pandekager. Og ikke mere hjernevask, mine venner, med dit sludder. Måske er det dig, der er hjernevasket, mand. Af NASA. Oh! Det latter lidt. Jorden er rund. Du kan ikke modsige mange tusinder års videnskab. Jo, vi kan. Intet er sikkert. Det er vores generationsmål. Intet er sikkert. Nå, men det her kan I godt være sikre på. Vi har vidst, at jorden er rund i 2000 år. Så tidligt som i 42 år før vores tid, havde den græske astronom og matematiker Eratosthenes... Døde vi alle sammen af kedsomhed? Se, det er smørmuren! Men det kan bare ikke passe. Wow, jeg troede aldrig, jeg skulle sige det. Men Beast Boy havde ret. Nemlig, baby. Og smag så på den smørmur, mand. Se, hvor ægte den er. Åh, oh, ja. Det er ægte. Smørmuren, den smelter. Men hvis smørmuren er ved smeltningen, så vil alt vandet flyde ud i rummet. Vi må stoppe global opvarmning og redde vores pandekagejord. Se. Hej, jeg er her morgenmad. Velkommen til den store smørmure. Her morgenmad. Det er rigtigt. Jeg er en levende, talende morgenmadstallerken. Du ser lækker ud. Hovsa, min ven. Nok er jeg lækker, men du må ikke spise mig. Jeg er tænkende væsen. Her morgenmad, hurtigt spørgsmål. Er jorden virkelig en kæmpe pandekage? Nemlig. Så sikkert som mine læber er lavet af sprøde baconstykker. Lækre baconstykker. Hey, rolig. Jeg sagde, jeg var levende, din dum pap. Som jeg sagde, er jorden en kæmpe pandekage. Hop op og tag en tur op til toppen, så kan I selv se det. Jorden er en pandekage. En sød, lækker pandekage. En flot udsigt, er det ikke? Det er det. Men, herr Morgenmad, hvis jorden bare er en kæmpe pandekage, hvad holder den så oppe? Jamen, det gør en skildpadde, da. En skildpadde? Ja, en stor rumskildpadde. Det troede jeg, da alle vidste. Jeg havde en mistanke. Paniske pandekager. Jeg må gøre noget for at standse opvarmningen af planeten. Hvordan vil du gøre det? Hvis vi skal redde smørmuren, så skal vi have flyttet planeten væk fra solen. Det virker som den umulige opgave her den morgenmad. Måske, men jeg har en plan så utroligt dum, at den måske virker. En gulerod. Hele pandekagejordens skæbne er på spil. Hvordan kan en kaninsnak hjælpe os? Vi skal lade den dingle foran rumskildpadden og lokke ham hen mod guleroden og væk fra solen. Jo, fyren her er en geni! Ideen!